Jeg har fået til opgave at skrive noget om Danish Crown i vores studieområdeprojekt. Først vil jeg kort fortælle om info om Danish Crown, så konkurrenceevne, så jeg fortæller noget om lønningerne og produktiviteten i Danmark, og så valutaen mellem Kina og Danmark. Så vil jeg fortælle om omkostningsstruktur, værdikæde, så symboler og danske værdier og markedsføring i Danmark. Danish Crown roder startede i en lille slagterbutik i Horsens for 126 år siden. Danish Crown er Europas største svineslagteri og verdens næststørste. Danish Crown består af 4,6% af al Danmarks eksport, og det gør den til en af Danmarks vigtigste virksomheder. Danish Crown har 23.500 ansatte, og ca. 10.500 af dem de arbejder i moderselskaber. Danish Crown har 9 datterselskaber eller moderselskaber, og de er alle i Danmark, undtagen en af dem, som er i USA. Jeg vil gerne fortælle noget om konkurrenceevne og konkurrenter. Den historiske udvikling, og så priskonkurrenceevne, og så strukturel konkurrenceevne, og så til sidst vil jeg fortælle om deres konkurrenter og kunder. Danish Crown har haft en meget stor konkurrence med en hel masse tyske slagterier siden 1990'erne. Danmarks konkurrenceevne er på historisk nedtur. Danmark er et af de højst lønnede lande i verden. Nedturen skyldes dels de høje lønninger, som gør at konkurrenceevnen falder. Nedturen for de danske konkurrenceevne kan på sigt både skade vores velfærd, beskæftigelse og eksporten, hvis det fortsætter. Den danske krone koster i udlandet er med til at bestemme prisen for de danske produkter. Hvis kronen falder i værdi, bliver det nemlig billigere for udlandet at købe kroner, og dermed bliver det billigere at købe danske varer. Dette er det samme med alle andre valutaer. Strukturel konkurrenceevne. Politikere og økonomer har i mange år ment, at priskonkurrenceevnen er den vigtigste faktor for et lands konkurrenceevne. Hvis dette var tilfældet, ville Danmark være i problemer. Danmark har som sagt den højst lønnede land i verden, og vores produktivitet er heller ikke særlig god. Det er selvfølgelig andre faktorer, som spiller ind og gør det muligt for Danmark stadig at klare sig på det internationale marked. Her taler vi om betydningen af den strukturelle konkurrenceevne i Danmark. Det vil sige de betingelser og vilkår, som de danske virksomheder har. Når rammebetingelser er, som de er i Danmark, altså for eksempel, at de love og regler, de danske virksomheder er underlagt, disse forsikringer forsikrer blandt andet, at kvaliteten er i top hos de danske virksomheder. Så har jeg noget om konkurrenter og kunder. Det er selvfølgelig virksomhedens mål at få fat i deres kunder ved at reklamere for deres produkt, og det er det, som konkurrenterne kæmper meget om, og den der er bedst til at markedsføre deres produkt, de vinder selvfølgelig kunderne og får den største omsætning. Så vil jeg fortælle om lønninger i Danmark, og på det her skema kan I se hvad den årlige indkomst var for kvinder og mænd, og hvad de var i alt, altså for både kvinder og mænd. Og den gennemsnitlige indkomst for kvinder og mænd i 2008, den var lige under 600.000 kroner. Og så har jeg været på Eurostat hjemmeside, som jeg også har smidt et link til her, som viser hvor mange procent de danske lønninger er steget. Og i Danmark der skete den fra 2008 til 2009 steg den med 5,2%, og fra 2009 til 2010, det er lige der hvor at finanskrisen kom ind og begyndte at ødelægge alt det der skete der faldt den til minus 5,1, og det så går ned ad bakke derfra. Men heldigvis kan man se, at fra 2010 til 2011 er den kun faldet med minus 0,6%, og fra 2011 til 2012 er den kun faldet med minus 0,2%. Så den går nedad, hvilket er en god ting.
Så har jeg udviklingen i produktivitet i Danmark. Der kan du så se den røde linje, som viser, hvor meget vi har gjort. Og fra 2008 kan man se, at den faldt rigtig meget, og det er selvfølgelig på grund af finanskrisen. Og vi kan rette op på vores produktivitet ved at få flere arbejdstimer, men det kan så også gøre en dårlig ting for vores produktivitet, på den måde, at hvis folk bliver stresset og sådan, og hvis vi får nye maskiner og sådan noget der, så forøger det vores produktivitet i landet. Så for eksempel kineser, de har rigtig mange på arbejde, de gør det bedre end os, men de har ikke den samme teknologi, så vi kan stadig måle os med kineserne på den måde. Produktiviteten udregner du ved at sige produktivitet eller produktion per år divideret med antal arbejdstimer for alle, der arbejder for en. Så går jeg videre til valutakursudviklingen fra den kinesiske yen til danske kroner, og den svinger meget, kan man sige. Fra i 2010, der var 100 kinesiske yen hver 83 kroner, og i 2009 var den kun 78 kroner hver, så det gør det dyrere for dem at købe produkter i Danmark, men det gør det billigere for os at købe produkter i Kina, hvilket er en god ting for os. Går videre her til omkostningsstruktur. Vi har været inde på Vi har været inde på Danish Crowns hjemmeside og set deres årsrapport, hvor vi kunne se, at 73% af alle deres omkostninger, det var variable omkostninger, og 27% af alle deres omkostninger var faste omkostninger. Variable omkostninger, det er så omkostninger, der svinger fra år til år, eller dag til dag, eller måned til måned. Og faste omkostninger er omkostninger, der bliver på det samme hele tiden. Det er godt at have variable omkostninger, fordi at så afhænger det af dine omkostninger, altså hvor meget du har solgt, sådan så du kan næsten selv bestemme dine omkostninger på den måde, og du kan selv rette i det på den, som er en god ting. Så har vi værdier og symboler i Danish Crown. Først og fremmest så selvfølgelig deres navn, Danish Crown, som er dansk krone. Det relaterer sig til kongehuset, og som kan være et tegn på, at de prøver at have den højeste kvalitet. Virksomheden gør også brug af dette ved navnet, altså internationalt, fordi det er Danish Crown, ikke dansk krone for eksempel. Så vil jeg gerne fortælle om en værdikæde, og Danish Crown kommer op i deres sådan, teknologi, deres hygiejne, og prøver at gøre alt det bedste for deres dyr. Og sådan, de giver dem det bedste foder de kan, og kan sørge for, at det er rigtige foder for det første. Og så prøver de at holde sig ved lige, eller over andre slagterfirmaer, eller hvad man skal sige, som altså i teknologien, og holde sig ved lige i teknologien. Og så skal de have alle de bedste medarbejdere, de kan finde til jobbet. Og hygiejnen skal være god, så der ikke kommer dårlig mad ud til folket, og de ikke bliver syge sådan. Så vi kommer til vejs ende, og jeg har konkluderet, at Danish Crown, det er en meget stor betydning for Danmark, da de også består af 4,6% af dansk eksport. Og de reklamerer rigtig meget for Danmark ved deres navn på det første, og så gør de det også igennem, hvordan de udviser deres priser til udlandet, for det gør de i danske kroner. Så det kan måske have en god effekt på den danske valuta, hvis der er folk, der køber den. Lige lægger mærke til den.